Hej, velkommen til intro video nummer 2 for WinLiquiBet. I den første del, der fik vi i stedet af den gratis demo version 2021 af WinLiquiBet. Så fik vi kigget lidt på tilbagemeldinger, hvad er det for noget, hvordan blev det lavet. Så fik vi forbundet vores central CS2'en med WinLiquiBet. Og endelig så fik vi overført lokomotiver fra centralen over i WinLiquiBet. Vi testede det, og det fungerede. Efter denne succesoplevelse, så er vi klar til at gå i krig med del 2. Vi skal i den her video kigge på at konfigurere de her tilbagemeldinger, vi kiggede på i sidste video. Så skal vi oprette sporplaner, så vi har noget at køre på. Vi skal indmåle lokomotiverne, så de kører med en rigtig hastighed. Vi skal oprette nogle togveje, altså ruter, hvor lokomotiverne kan flytte rundt på banen. Så vi har altså et meget stramt program. Lad os komme i gang. Vi skal nu kigge på tilbagemeldinger, så vi vælger tilbagemeldingskonfiguration og får det her billede op. Vi kan se, at den har genkendt vores CS2, og herude har vi et demo-modul. Vi starter med at sætte den i redigeringsmode, trykker på den lille blyant, og så frigør vi demo-modulet. Så går vi ned til vores CS88-modul, og vi vælger at tilføje et modul. Der skal være 16 udgange. Vi giver den et navn, f.eks. en DigiKais 1-16. Sådan. Så det er gjort. Vi kan se, at der er to linjer med numre. Den øverste er udfyldt. Det er de fysiske forbindelser. Og nederst har vi så de forbindelser og nummerering, den får i WinLiquiBet. De kan ændres. Men for nu, så er det fint, det er det samme. Vi gemmer. Så er de defineret. Vi skal nu i gang med at optegne sporplanen, så vi vælger sporplan op i menuen. Det er faktisk et særskilt program, der opstartes nu. Man kan opstarte det for sig selv. Vi kan se, at vi har en opløsning på 28x28. Det er passende til den sporplan, vi skal lave. Her ser vi så de forskellige komponenter, vi kan sætte ind. Vi starter med at gå ned til sporsymbolerne, de almindelige sporsymboler. Og så er det ellers bare med at tegne løs. Jeg tror, vi sætter hastigheden lidt op, så det ikke bliver en hel aftenfilm. Men I kan se, at der er nogle få sporsymboler, man kan vælge, og så kan man tage en bane op. Det er jo et diagram af den rigtige bane. Det skal jo ikke være målfast. Der er selvfølgelig lidt kunstnerisk frihed på, hvordan man synes, det skal se ud. Det er jo ikke så tit, man tegner sporplaner. Man tegner en sporplan, og så varer den i mange år, og så ændrer man den af og til. Så jeg skulle da lige huske, hvordan det var, man gjorde. Så sætter vi et par sporskifter ind. Og der fandt du ud af, at jeg dummede mig. Så cutter og paster vi lige sporet hen ved siden af. Her skal vi have et krydsspor. Det sættes faktisk sammen med to sporskifter. Sådan.
Og et viskeleder. Sådan, så er sporplanen tegnet. Det næste, vi skal gøre nu, det er at sætte tognummerfelter på. Det er typisk der, hvor togene de holder. Vi klikker på et lille lokomotiv. Man kan enten give et symbol eller tre symboler. Hvis man angiver tre symboler, så kommer der et lille billede. Hvis man kun giver et symbol, så er det kun nummeret. Så hvis der er plads, så bør man bruge de tre symboler. Så oplever det, vi har gjort. Så skal vi have indbragt nogle signaler. Det er jo bare nogle almindelige rød, grøn lyssignaler. De bliver jo typisk anbragt efter tognummerfelterne. Vi har dog kun 6 signaler. Så der er et par tognummerfelter, der ikke får signaler. Vi kan kun have 12 magnetartikler i demoudgaven nu. Sådan, så er de anbragt. Vi skal nu sætte digitale adresser på vores sporskifter og signaler. Vi starter med det første sporskifte. Vi giver det et navn, så vi kan finde det igen. Det hedder sporskifte 1. Det er et Motorola, og det er adresse 1. Sådan. Så gør vi det samme på de næste 5 sporskifter. Jeg arbejder hurtigt, som I kan se. Nu kommer vi så til krydsbordet, der jo faktisk er sat sammen med 2 sporskifter. Vi giver det et navn, krydsbord 1. Det er jo ikke nogen adresse, fordi det er et fast sporskifte. Så vi siger, at det er et virtuelt magnetartikel. Det betyder, at den har ikke nogen rigtig adresse. Vi giver den en dummy-adresse 500. Så siger vi, hvilke nogle veje kan vi køre igennem det her sporskifte. Det er jo 2 veje, man kan køre igennem. Sådan. Så er det defineret. Så skal vi have defineret de 6 lyssignaler. Starter med det her. Giver det igen et navn. Det hedder så signal nummer 17. Og det er en DCC. Det er en Digi-Kais DCC. Nummer 17. Og vi gør igen det samme for de øvrige 5 signaler. På en rigtig bane skal du sikkert have nogle lidt smartere navne, som man måske bedre, endnu bedre kan genkende det. Sådan, så er vi færdige med det. Vi skal nu oprette sporkontakterne, også kaldt tilbagemeldingerne på vores bane. Vi starter med nummer 1. Det er det her sidespor. Det markerer vi alle skinnerne som nummer 1. Sådan. Det næste nummer 2. Sådan. Det er så bare derhenad. Vi sætter hastigheden lidt op. For de enkelte tilbagemeldingskontakter fra 1 til 14, som vi har her, der kan man angive en længde, og man kan også angive en hastighed. Det gør vi senere. Det er praktisk at have angivet hastigheden, fordi når vi så laver togvejene, så er det den hastighed, der bliver brugt på de enkelte steder. Og længden er også en god idé at angive. Så tror jeg, vi er ved at være der. Det sidste, vi vil gøre i sporplanen nu, det er at tilføje nogle tekster, så den bliver mere overskuelig. Vi kan jo for eksempel kalde det første stoppested heroppe for trinbræt. Sådan. Og her, der kan vi jo kalde den for pendul. Nummer 2 og pendul nummer 1. Der skal køre pendultog frem og tilbage. Det er navnet station nummer 1, og her har vi hovedbanegården. Sådan. Så kan vi give nogle
nogle numre på sporene. Spor 1, 2 og 3 på hovedbanegården, så vi kan referere til dem. Og på stationen her har vi også spor 1 og spor 2. Sådan. Endelig kan vi jo tilføje nogle perronsymboler, så den ser lidt mere spændende ud planen. Så bliver der lagt perroner. Så er den faktisk færdig. Vi har mulighed for at tjekke planen, om alting er i orden. Det røde udråbstegn klikker vi på en gang, og vi ser, at der ikke er nogen fejl. Inden vi forlader sporplan-editoren, sætter vi lige længder og hastigheder på de enkelte tilbagemeldingspunkter. Det første punkt, 43 cm langt. Hastigheden på det her punkt, den her blok, sætter vi til 35 km/t, og vi gør det samme på de efterfølgende 14 punkter. Det er en god idé at gøre det, inden vi begynder at lave togveje. Så er det på plads. Vi skal nu i gang med at indmåle lokomotiverne. Formålet med den indmåling er at sikre, at den hastighed, vi ser i Windigipet, rent faktisk er den hastighed, som lokomotiverne kører med. Eksempelvis hvis vi sætter hastigheden til 50 km/t, skal vi sørge for, at det ikke er 40 eller 60 km/t, det kører. Vi vælger et lokomotiv, højreklikker og vælger opmål lokomotivet. Efter ser vi den her menu. Standard er, at man ikke bruger en rullestand, men man bruger nogle kendte strækninger med kendte længder på tilbagemeldingsblokkene. Vi bruger en rullestand, en KPF-celler. Sådan. Vi vælger, at det skal være en 15-punkts måling. Og vi vælger, at der skal være 5-6 sekunder mellem, 5 sekunder mellem hver måling. Så er vi sådan set klar. Vi sætter lokomotivet op på rullestanden. Det virker som en lille cykelcomputer. Så trykker vi start. Og vi går i krig med at måle først forlæns. Så går den i gang med de 15 punkter. Det første punkt. Vi sætter lige hastigheden lidt op. Vi kan se, at den arbejder på fremadkurven. Så er blevet fremadkurven færdig, og tilbagekurven det foregår helt på samme måde. Vi trykker på gem hastighedsprofil, og så er den indmålt. De øvrige lokomotiver de indmåles på helt samme måde. Når vi alligevel er inde og redigerer på lokomotiverne, så sætter vi lige længden på lokomotiverne korrekt, og afstanden til første aksel. Vi skal nu til at oprette togveje. En togvej er en af de mulige ruter, der er imellem de enkelte tognummerfelter. Eksempelvis fra hovedbanegården spor 1, 2 og 3 og over til stationen spor 2. Og et andet eksempel det er et pendultog. Vi har altså kørt frem og tilbage mellem pendul 1 og pendul 2. Vi skal nu til at oprette togvejene. Vi vælger togveje og ser det her skærmbillede. Vi kan se, at der ligger en enkelt togvej. Den sletter vi, når vi har fået oprettet de første. Der skal nemlig være minimum 1. Vi vælger togvejsassistenten, og vi vil gerne oprette togveje fra hovedbanegården spor 1, 2 og 3 over til stationen. Så vi vælger det tredje punkt og vælger næste. Så skal vi vælge udgangspunktet. Det er de tre spor 1, 2 og 3 på hovedbanegården, klikker vi på. Klikker næste. Og så vælger vi destinationen. Spor 2 over på stationen. Vælger næste. Vi angiver retningen ud fra hovedbanegården. Vi vil gerne rette tekster dertil, så vi får noget sigende. Vi kan kalde den HBF1.
til ST2. Vi giver det samme nede i beskrivelsen. Sådan, så kan vi tilpasse hastighederne. 30 km/t er nok lige underkanten. Vi sætter den op til 50. Og så kommer de to andre ruter fra spor 2 og 3. Det foregår på fuldstændig samme måde, så vi sætter hastigheden op. Sådan. Så er de tre togveje oprettet. Vi går op til den første, dummy. Den sletter vi, så vi har nu vores tre togveje. De øvrige togveje i systemet oprettes på fuldstændig samme måde. Så er alle togvejene oprettet, og listen ser sådan her ud. Det var så slut på video nummer 2. Glæd jer til video nummer 3, der skal vi kigge på automatik og profiler, og så skal vi se, om det hele virker. Mange tak for denne her gang.